Ej, mit hår, det sidder dårligt, Tobi. Ej, jeg er begyndt at klippe det. Med trimmer. Tobi. Hej, og velkommen på Å-festival. Ja, det var rigtig dårligt. Har du en idé til noget fedt? Nå, det er tit det, jeg synes, der er fedt, eller det, du synes, der er fedt. Det er to vildt forskellige. Prøv at sige noget, du synes, der er fedt. En fed intro. Det ved jeg ikke. Der er vi meget enige, for jeg kan heller ikke, hvad det er lige nu. Vi kan også bare starte sådan en medias race. Og så bare... låne dem deres udkigspost. Nej, det er ikke fedt. Det tør jeg ikke spørge om. Vi laver bare sådan en medias race, Tobi. Hvor det bare... Så starter det bare... Så kører bare. Ikke så meget intro. Kører med hvad? Nej, men altså sådan... Jeg behøver ikke sige hej og velkommen. Det... Det er også lidt mere hyggeligt. Bare... Vi kører bare. Altså, der er ikke noget intro og sådan noget. Det er bare fuld smæk lige med det samme. Ja. Så kører vi den intro, vi lige har optaget igen, og så starter vi bare. Ja. Jeg skal bare lige ned og skovler. Ja, tag noget fly. Jeg vil gerne ikke så meget fly. Ikke så meget fly. Jeg skal også lidt mere. Ja. Tobi, han skovler faktisk bare et. Det er vores første måltid på festival. Hvorfor er det her ikke i fokus? Tak. Sådan. Hvorfor måtte jeg ikke komme med? Det hører du også. Lige om lidt, så skal vi til Flame-koncert. Og det gør vi nu. My goodness, listen. My name is Flame. Make some noise if you heard Christian rap music before. Hey, what's up, guys? Just the concert finished, and we're here with Flame, Mike. Yeah, so what's up, guys? We had a great time, man. Yeah, it was awesome. It's a cool guy right here. He's got about 30 of these things, man. Yeah, I just got a Kogi bottle. Yeah. The autograph, the favorite Bible verse from Flame. Thanks. And the autograph of Mike, right here. And this is just Instagram. Yeah, Instagram. Yeah, Instagram. It'll be linked in the description as well. Go follow this man. Hello. This is so cool. Yeah. Thank you, Denmark. Till next time. Woo-hoo. Peace. Yeah. Thank you guys. Thank you, man. Nå. Det var jeg kan slet ikke se dig. Så det er bedst, du skal bare komme sådan flyvende ud igennem. Stop!
For søren. Er du okay, Jens? Ja, jeg skal bare lige. Hvor ravde den henne? Tak for... Og så klipper vi. Det er simpelthen... Nu kan du bare snakke. Det er første dag på O-Festival fredag. Fredag er altid lidt hektisk, fordi man ankommer, og så er der møder og koncert, og så som bare i gang. Så i morgen bliver nok lidt mere nice ting. Der er fodboldturnering og sådan noget. Så tror bare, vi ses der i morgen. Så subscribe på O-Festivals kanal, subscribe på min kanal, der er link til den i beskrivelsen. Mit navn er Jens Mauritsen, og vi ses. Perfekt. Tak.